Hej alle sammen. Jeg hedder Elia. Og Amanda her. Ja. Og velkommen til The Channel? The Teenage Channel. XO. Ja, det her det bliver så vores nye kanal. Og ja, jeg hedder så Elia, jeg går i 6. klasse. Amanda og jeg går i 9. klasse. Og vi vil så starte med at vlogge, hvad du vil kalde det. Men at lægge videoer ud nu. Stop med det. Undskyld. Om alle mulige forskellige ting. Ja, primært om, hvad vi går og laver. Ja. Og gymnastik. Hvilket vi rigtig meget går op i begge to. Ja. Og har lavet det i mange år efter den. 10 år, og jeg er kun 12. Hvor lang tid har jeg gået til det? 14, 15, 14. 14 år. High five. Nej. Okay. Men ja, der kommer forskellige indslag. Vi regner med, at det bliver i hvert fald. Jeg vil ikke love noget, som vi ikke kan holde. Men der kommer i hvert fald. Der kommer op videoer op, og ja, det bliver jo om alt muligt, som hun sagde. Og nogle gange så bliver det bare en vlog, hvor vi går rundt og snakker om forskellige ting. Og så også, vi er jo begge to, hun er teenager, jeg er næsten teenager. Men egentlig, hvad vi går og laver, og hvad gode tips og tricks, og nogle beauty-indslag. Konkurrencer indimellem, ja, og så giveaways. Og vi regner med at lave en Facebook-profil, og når den kommer op, vil jeg linke den ned i beskrivelsesboksen. Men ja, på den profil, der kommer der sikkert bare opdateringer. Og der kan I så også spørge, hvis I vil se nogle videoer, hvilke slags videoer I vil have, vi laver. Så kan I sådan skrive det der. Og, yes. Ja, der er ikke rigtig andet at fortælle. Nå, vi skal til gymnastik lige om lidt. Ja, vi skal til gymnastik lige om lidt. Sådan lige om lidt. Ja. Ja, I må hygge jer. Ja, I må hygge jer. Nå, vi ses.